hvide kryds betyder, at der skal man ikke køre ud over. Så kommer man muligvis lidt til skade, eller bilen kommer til skade. Så kom ind og angrib forhindringen i anden gear. Ja. Jeg prøver. I flyvende. Ja, men som sagde, jeg kom bare hjælp, hvis det er. Det er godt. Super. Tak. God tur.